that I love you. Grunden til, at hvorfor man ikke skal tage de her stoffer, det er, at du mister selvkontrol, og som du siger det der med, hvorfor man ikke gider hænge ud sammen med folk, der tager stoffer. Mm. Folk, der tager stoffer, tager ikke ansvar for sig selv. Ja. Det er det samme med alkoholikere. Der er ikke noget ansvar. Det er som om det er små børn, så det er voksne børn. Velkommen til Debatjørnet. Debatjørnet er serien, hvor jeg snakker om alt lige fra tabuemner til en mellem hverdagsemner, som jeg mener, der er så frem i lyset. I dag der er jeg selv lige med, og i dag der skal vi snakke om stoffer. Fordi at nytårsaften, der blev både Sally og jeg drugget. Og det var en, det vil vi snakke om lige om lidt 2 sekunder. Men ja, vi sidder her hjemme og Sally i hans seng, og vi er mega trætte. Men vi vil godt lige sådan snakke om den her oplevelse, og komme med vores mening om stoffer, og bare lige sådan, snakke om vores mening om det, og komme ud med vores historie. Og komme ud med, hvad vores forhold er til stoffer. Ja. Og jeg laver også en video, som er en storytime omkring stoffer, fordi jeg har haft stoffet meget tændt på livet, der er ikke så mange, der ved. Og jeg arbejder med en branche, som har meget med stoffer at gøre. Mm. Så jeg føler lidt, at det er et vigtigt emne at tage op, yeah, som jeg har nævnt for Julia. Og jeg synes, det er super godt, at du nævner det på din kanal, så I derude ved, hvordan man skal håndtere stoffer. Mm. Så jeg synes også, at I skal tjekke min video ud, når det er helt sikkert omkring stoffer. Gør det. Nå, det jeg vil starte med, inden vi snakker om nytårsaften, det er sådan lidt, sådan, hvornår man blev sådan introduceret til stoffer. Altså, jeg selv, første gang jeg blev introduceret til sådan pot, vi snakker hash, vi snakker skunk, vi snakker, alt det her pothaløjse, det var vel, da jeg gik i, jeg tror faktisk, det var 8. klasse eller noget af den stil. Og det var der mange, der sådan lidt, ikke mange, et par stykker, der sådan ikke gjorde, og det var bare ikke noget, jeg ville røre ved eller noget. Og så tror jeg lidt, første gang jeg sådan røg noget af en joint eller andet, det var lidt i sådan en form af gruppepres, og så gjorde alle det, og så sendte de det videre. Og så hvis man ikke gjorde det, så var man lidt af en taber. Man skulle være den cool kid og være sammen med de cool børn. Og de stod sådan alle sammen og kiggede på dig, ikke? Og man, eller det i hvert fald på mig, og jeg var bare sådan lidt, jeg var sådan lidt, okay, skal jeg gøre det, skal jeg ikke gøre det? Jeg oplevede det samme, men det var ikke stoffer, det her, det var så cigaretter. Det startede det prøvede jeg faktisk også med cigaretter. Det startede med cigaretter, ja. Og så blev lidt ældre, så kom der stoffer. Det var præcis, cigaretter første gang jeg røg, det var faktisk også 16, men det er en anden historie. Men det var også gruppepres i henhold til mig. Min pointe var, at jeg blev introduceret til pot i 8. klasse, da jeg var 14 år gammel. Det var her, hvor det lidt blev en del af det her feste. Det var med ret tit, og det var ikke noget, der havde min interesse overhovedet. Jeg sagde nej tak til det, og det er også det, jeg mener, I alle sammen skal gøre, at lade være med at røre pot eller stoffer eller noget af den stil. Men da jeg så startede i gymnasiet og var 16 år gammel, det var her, jeg første gang i gruppepres røg en cigaret. Men jeg tror bare, det, altså sådan, nu vi snakker om gruppepres og noget, jeg tror bare, det er rigtig svært, når man sådan er til en fest, og med nogle, når du sådan er lige i puberteten, og så er der bare så meget, du får i hovedet, og så, jamen, det er som om, at i hvert fald for mig selv, i hvert fald, det er sådan, i teenageårene, at alle de her ting, man skulle prøve, det kom bare i et hug på en eller anden måde. Og med, i hvert fald med, sådan, med pot og sådan noget, det var sådan, det var noget, der var nogen, der havde taget med til en fest, og så bruger man det en gang, og så er det først i hvert fald noget for mig, jeg har oplevet igen mange år efter, hvor der, altså hvert år på Roskilde Festival, så er der jo nogen, der ryger på det og sådan noget, og så var det noget, man sådan lidt gjorde der og sådan noget, men det skulle aldrig noget, der rigtig har interesseret mig. Nej. Hvad med dig? Jamen, jeg tror, stoffer er, det er jo noget, alle sammen I ved, altså. Alle ved, hvad stoffer er. Yeah. Der er jo mange forskellige former for stoffer. men stoffer er jo meget iblandt os unge i dag, også de ældre. Men det er meget populært hos de unge at tage stoffer, fordi det virker cool. Yeah. Og det gør måske, for nogen virker det festen lidt sjovere ved at indtage noget, der gør dem lidt højere eller skæve. Som du siger, festivaler i byen. Udse, hvad man
hvor man tager hen og fester, så er der altid nogen, der tager stoffer. Yeah. Og det kan man desværre ikke undgå. Jeg har også selv prøvet stoffer, kan jeg sige. Men ikke de Jeg tror, vi skal adskille mellem pot og hårde stoffer. Ja. Pot, det er jo sådan noget... det er mild, og det er sådan, yeah. du bliver sådan lidt højere. Ja, yeah. Altså jeg vil sige, den værste episode, jeg har haft med pot, det altså, ja, jeg har... På Roskilde Festivalen har jeg fået et VS, og har også røget en joint med en veninde og sådan noget. Men det værste, jeg prøvede, det var i sommerhus med nogen, og så var der sådan en kæmpestor potkage, og der var så meget, jeg ved ikke om det var hash. Potkage er meget populært. Ja, brownies, og vi blev så skæve, og det var den mest ubehagelige følelse, fordi jeg følte ikke, jeg var i kontrol af min egen krop. Og ens tænder, jeg kunne næsten ikke spise noget, og man grinte hele tiden uden nogen form for... Man havde ikke styr på sine sanser. Ens sanser var noget af det, men det var så ubehageligt i forhold til alkohol, hvor du kan mærke din krop, at du går og sådan noget. Det var som om, at dine sanser var for forstærket, og det var noget af det mest mærkelige. Og siden den dag der, så har jeg ikke rørt pot lige siden. Altså for mit vedkommende som teenager vil jeg jo gerne prøve alt, og man må gerne opleve meget på en gang som unge, fordi man gerne skynde sig at være voksen. Ja, præcis. Så da jeg var i USA, allerede som 16-årig, jeg har amerikanske venner, og i USA er det rigtig cool at tage stoffer. Ja. Så jeg har ikke prøvet de slemste ting, men... Eller hvad ved jeg, altså nu har jeg nogle episoder, som jeg fortæller jer, jeg ved ikke, hvad jeg har fået indtaget. Men der, som ung, der skulle jeg lige prøve græs af, lige prøve en pot, en has og en joint. I USA er det meget populært at ryge og suge og sådan nogle ting der. Så jeg har prøvet lidt af hvert, og stoffer har aldrig sagt mig noget. Og det tiltaler mig bare ikke, og jeg har venner, der tager stoffer, jeg accepterer og respekterer sig af, hvad de gør. Men når stoffer kommer i nærheden, så har jeg ikke lyst til at være iblandt det. Jeg har ikke lyst til at associeres med stoffer. Og stoffer er noget, som er meget inden for underholdningsbranchen. Yeah. Om det er musikbranchen, eller om det er tv-branchen, eller reality-verden, er der rigtig meget stoffer iblandt os. Yeah. Så er det rigtig, så rigtig vigtigt for mig at hænge ud med mennesker, som har de samme værdier. De kan være super dejlige, varme mennesker, og det ved vi til Reality Awards. Rigtig mange super dejlige, varme mennesker, intet ondt overhovedet, godt hjerte, men nogle af dem tager desværre stoffer, eller flertal gør, som jeg har ikke lyst til at associeres med. Men, og nu var det sagt, så er det vigtigt for mig at lave den her video med dig, for at fortælle jer, at stoffer gør ikke noget godt. Jeg har venner tæt på livet, som jeg snakker med i dag, som har taget stoffer, som er helt ødelagt i dag, jeg er et helt andet sted i mit liv i dag, med nogle mennesker, jeg er vokset fra, fordi jeg tager så meget stoffer. Jeg vil altid holde af dem for det venskab, vi havde. Men nu hvor jeg ved, hvad de laver i dag i livet, bliver jeg bare ked af det, fordi det stoffer har jo ødelagt dem så meget, at det gør sådan, at jeg aldrig nogensinde have min bror eller andre i familie eller mine nærmeste venner skal røre stoffer, så bliver det rigtig galt, fordi jeg ved, at nogle af mine bedste venners liv er ødelagt i dag på grund af stoffer. Og der er en i min folkeskole i Odense, har taget livet på sig selv for mange år siden. Jeg gik i folkeskole med ham. Han tog livet på sig selv på grund af stoffer, så stoffer kan i de værste situationer. Så det er bare rigtig vigtigt for mig i dag at sige, I skal ikke røre stoffer. Jeg vil sige virkelig, at man skal adskille mellem hårde stoffer og pot. Nu hvor jeg også hører nu, at der er mange, der tager cannabis for kræft og sådan noget, at det skulle have en lindrende effekt og sådan noget her. Men hårde stoffer, hold jer langt væk. Aldrig nogensinde prøv nogle hårde stoffer. Aldrig. Aldrig. Fordi generelt, altså, grunden til, hvorfor man ikke skal tage de her stoffer, det er, at du mister selvkontrol, og som du siger, det der med, hvorfor man ikke gider hænge ud sammen med folk, der tager stoffer. Folk, der tager stoffer, tager ikke ansvar for sig selv. Det er det samme med alkoholikere. Der er ikke noget ansvar. Det er voksne børn, den måde folk opfører sig på, og det er uansvarlige mennesker. Og sådan nogle mennesker vil jeg bare ikke hænge ud med. Nej. Og det er problematikken. Men generelt, I skal ikke
prøvet noget som helst. Der, nej. Jeg kan allerede sige for ud med erfaring, at der er ikke noget værdi. Der er ingen grund til at prøve det. Nej. Hverken pot eller hash. Jeg vil ikke have nogen venner, eller jeg vil ikke være tæt på nogen, der tager stoffer. Jeg vil ikke, simpelthen ikke være sammen med sådan nogle mennesker, fordi jeg synes, det er pinligt. Jeg synes, det er ansvarsløshed. Jeg kan simpelthen ikke, altså det strider imod alt, hvad jeg står for. Desværre er der nogle rigtig gode mennesker derude, der desværre er blevet ramt af en situation, hvor de blev drug. Og de bliver afhængige af stoffer, og det er noget, de skal kæmpe sig ud i. Så det er synd for dem. Mm. Så det, sådan nogle situationer kan det også godt være. Det er virkelig synd for dem. Mm. Men generelt, bare ikke generelt, rør ikke stoffer. Ja. Og jeg ved ikke, hvad jeg har indtaget, fordi jeg er mod stoffer. Ja. Jeg har aldrig taget generelt stoffer. Jeg har ikke taget piller eller noget pilleform, eller ecstasy, eller for det værste, det er coke. Coke er meget udbredt inden for underholdningsbranchen, og heroin og sådan noget. Men sådan noget har jeg aldrig rørt i mit liv. Aldrig rørt. Heller ikke mig. Kommer aldrig til. Men desværre til nytårsaften, der til denne nytårsfest, jeg holdt med min veninde Christine Urbach i denne kæmpe herskabsejlighed, endte med, at jeg blev pissestiv og i byen, om jeg blev drugget til festen eller i byen, men det må være i byen, fordi min lazy i byen, for der var du også. Yeah. Der ikke kun mig og Julia, men også tre andre har sovet, den ene tager 48 timer, jeg har sovet i næsten hvad, 20 timer, jeg tror, nej, 15 timer, og du har sovet... Jeg har sovet 12 timer hver nat i 9 dage. Og den ene, han sagde, han sov 24 timer. Og det er altså rigtig, rigtig meget. Ja. Og Jannik, han sagde, han sov i næsten 3 dage, fordi han var helt væk. Jamen, det var bare, jeg kunne bare mærke på mig selv, også fordi, at den aften, så, hvad hedder det... Ja, okay, det er måske lidt akavet at sige på YouTube. Ja, men den aften, så tog jeg hjem til... til en fyr, og hvad hedder det, det var nok noget af det mest mærkelige at være sammen med et andet menneske, som man ikke kender så godt, men man har set nogle gange. Jeg følte slet ikke, jeg var mig selv, og jeg følte, jeg opførte mig som idiot, da jeg var derhjemme og sådan noget. Jeg følte, jeg var en eller anden abekat, og jeg følte bare, det var sådan noget, jeg kunne ikke styre det. Nej. Og jeg kunne mærke sådan, at morgen efter, jeg var din sådan... Din krop var ikke, som den plejer, og du... Det var som om her og kroppen, de arbejder ikke sammen. Nej, overhovedet fordi ikke. Fordi jeg havde det dårligt til og med den 8. januar. Ja. Havde det fucking dårligt. Jeg fik det bedre den 8. eller fik lidt bedre den 8. januar, hvor jeg tog til en gallepremiere for at få noget luft og bare lige for at komme ud igen. Men jeg har lukket mig selv inde, hvor jeg bare kunne overskue arbejde sig hjemme, men jeg var træt på det mærkelige tidspunkt, og jeg var fast på det mærkelige tidspunkt, og jeg spiste overdrevet meget junk food slik i 8 dage, og jeg var tørstig i 8 dage, og det var der, hvor jeg kunne reagere. Jeg kan ikke passe. Jeg følte ikke, jeg havde kontrol over min egen krop. Det var så mærkeligt. Jeg drak næsten 3 liter vand hver dag, nogen 3 liter, og jeg ringte til lægen. Jeg havde kontrol over den her trang til mærkelige ting, og så tog jeg til lægen, og jeg må have... Vi er begge to, os alle sammen, må have været droppet i byen. Nogen har kommet noget i min glas eller flaske, eller vi festede til klokken lort om morgenen, så vi lukkede på natklubben. Og hvis I vil se vloggen fra min nytårsaften, kan I gå ind på min kanal. Men det var en sindssygt fed aften. Men desværre, vi alle, mange af os andre, vi har haft det dårligt så mange dage. Yeah. Og min læge har konstateret, at jeg blev drugget, og jeg snakkede med Julia, og hun havde det på agtigt samme måde med sin krop og heroppe. Men jeg synes, det er så skræmmende, altså, jeg synes, det er så skræmmende det her med, at jeg er taget hjem til en fyr, været sammen med ham, og så har jeg været på stoffer, uden at vide det. Og jeg har det så dårligt med det, og jeg kunne næsten sådan blive gravfærdig over det, fordi jeg følte slet ikke af mig selv, og det var en fyr, jeg rigtig godt kunne lide. Og jeg har aldrig nogen, altså, jeg drikker alkohol fint og sådan noget. Der er ikke noget så meget der, men det der, den aften, jeg glemmer det aldrig. Jeg tænkte, hvad fuck er det her? Og morgen efter, tænkte, det her, det var ikke mig. Jeg var til en fest før, jeg mødte Sally, og vi drak stille og roligt, og hyggede og havde sjovt og sådan noget. Men jeg kunne også mærke på dig, en ting, jeg synes, det var mærkeligt, det var, at du svedte som et svin. Altså, du var så varm. Og du havde det. Jeg hyperventilerede, og jeg havde det så varmt, og mine øjne, det er, jeg glemmer at sige, mine øjne,
Normalt, når man er stresset, så prikker det, ikke? Jo. Begge mine øjne prikker sådan hele tiden, hele aften, og hele sådan op at køre. Ja. Og det var sådan lidt, hvad fanden skete der? Jamen, det var så underligt, og som jeg... Men det skete faktisk i byen. Ja, det der, men jeg følte ikke, jeg havde kontrol om. Jeg følte, at jeg sad, Julia Kobe, jeg sad herude, og så sov hun, så var det en helt anden pige. Jeg følte slet ikke, at jeg var mig. Nej. Og det var så ubehageligt. Nej. Og jeg drikker altid med måde, og har det grineren, og kender mine grænser og sådan noget. Men det der, den aften der, den var mærkelig. Det var den virkelig. Men ja, altså, som sagt, man kan lære af det, at man skal virkelig passe på... med hvor man stiller sin drink i byen, og vi tror også bare fremover, at vi vil virkelig finde ud af sådan at stille den med et sikkert sæde, og enten at holde den i hånden hele tiden, drikke den, og man skal sgu passe på, fordi det kan godt være, at mennesker ser søde ud og sådan noget, men altså, der er også ikke nogen, der har... Pas på jer selv, på jer selv i byen, og ikke tage nogen stoffer. Hold jer væk fra det, og jeg håber, vores den her video her, vil give jer et ringklok herop, når I måske kommer forbi med nogle drinks, eller i byen, eller folk spørger og tilbyder noget stof. Så bare tænk på vores video, hvad vi har været igennem. Vi har kontrol over vores krop. Okay. Vi ved ikke, hvad der kommer til at ske med vores krop, og det er rigtig ubehageligt. Yeah. Så undgå det, guys. Præcis, og jeg tror også bare, at det I skal tænke på, når det i hvert fald er med stoffer. Ja, selvfølgelig er det også med alkohol, hvis du bliver stangstiv, men det er ikke det samme på nogen måde. Altså, det der med stoffer i hvert fald, altså, jeg vil sige, det der er det værste i hvert fald, som vi nu har oplevet det, men man har ikke kontrol over sin egen krop, og det er også at tænke på mig, hvad der kunne ske. Prøv at tænke, hvis man blev voldtaget af en eller anden motherfucker, eller at man endte op et eller andet sted, altså nu kan jeg godt huske, hvordan jeg kom hjem og sådan noget, det var ikke det, men bare sådan, prøv at tænke på, hvad der kan ske, altså man kan virkelig blive udsat for nogle forfærdelige ting, og det handler virkelig om, at man skal passe på sig selv, og... Og virkelig være opstå, der er altså nogle ubehagelige mennesker derude, ikke? Ja. Yes. Men jeg håber virkelig, I vil tage imod jeres budskab om at lade være med at tage stoffer, fordi det gavner ikke rigtig noget. Man bliver sgu kun dummere at tage stoffer, og det tror jeg ikke rigtig, der er nogen, der er interesseret i. Men ja, tak for, at I så med, og jeg håber virkelig, at I synes, det var spændende at høre om vores erfaringer med stoffer og... Jeg synes, det er super fedt, at vi sådan kan snakke om de her ting og inspirere. Ja, og til noget. Ja, præcis. Det er også sådan, at jeg bare vil begynde at gøre endnu mere og virkelig at åbne for mig fuldstændig op og fortælle om mit liv og komme med mine erfaringer. Fordi at jeg er en menneske, eller vi er mennesker ligesom jer derude. Mm. Vi kan alle sammen lave fejl eller fuck op eller gøre nogle ting. Det er en del af det at være menneske. Mm. Men ellers så giv denne video en tommelfinger opad, hvis du synes, den er nice. Og husk at subscribe til Sages kanal. Ja, og subscribe til Sages kanal. Der er links til Sages kanal nedenunder. Og husk at trykke på klokken for at få notifikationer med, hvornår der kommer videoer fra mig. Ellers så pas rigtig godt på hinanden og have en fantastisk dag, og vi ses i næste video. Farvel! Ciao!